Vi står her i dag, fordi hr. Lars Løkke Rasmussen svigtede danskerne. Venstre-regeringen under hr. Lars Løkke Rasmussens ledelse sad på hænderne, da 10.000 vis af migranter uhindret strømmede ind over Danmarks grænser i 2015 og 2016. Sammen med DF, som netop havde vundet 37 mandater ved folketingsvalget i 2015, valgte hr. Lars Løkke Rasmussen at lade danskerne betale prisen, i stedet for at gøre det rigtige og det fornuftige. Stoppe migranterne, lukke grænsen og afskaffe retten til at søge spontan asyl i Danmark. Det var på grund af det svigt af danskerne, at hr. Peter Seier Christensen og jeg stiftede Nye Borgerlige. Vi fik i årene efter lappeløsning på lappeløsning, men aldrig tog hr. Lars Løkke Rasmussen ansvar for at løse udlændingepolitikken fra bunden. I dag peger hr. Lars Løkke Rasmussen på fru Inger Støjberg og siger ud. Selv mener hr. Lars Løkke Rasmussen, at han er helt uden skyld. I mine øjne er der langt mere alvorlige svigt at klandre den tidligere statsminister for, end det den tidligere udlænding- og integrationsminister Inger Støjberg er dømt for. Men nu har rigsretten talt. Fru Inger Støjberg er kendt skyldig og er idømt en straf på 2 måneders ubetinget fængsel. Fru Inger Støjberg og hendes ministeriums forvaltning af reglerne var lovstridige. Det skal man erkende. Det gør jeg og mine kolleger i Nye Borgerlige. Og vi beklager det. Det er ikke i orden, så langt fra i orden, at ministre og deres embedsapparat ikke følger de love og regler, som vi har fastlagt her i Folketinget. Det skal de altid. Jeg må samtidig erkende, at jeg tog fejl. Jeg har fulgt sagen tæt i flere år, og jeg var ret overbevist om, at fru Inger Støjberg ville være blevet frikendt. For det første, som fru Inger Støjberg selv har fastholdt gennem hele forløbet, fordi hun aldrig gav nogen ordre om at gøre noget ulovligt, men tværtimod underskrev et notat om det modsatte. For det andet, at hvis retten ville tillægge pressemeddelelsen vægt som en instruks, så var den ulempe, som instruksen medførte for migranterne, så ubetydelig og kortvarig, at sagen ville falde for en bagatelgrænse. I forhold til begge mine formodninger dømte rigsretten anderledes. Ministernotatet er uden juridisk betydning, og en bagatelgrænse for, hvad man kan dømmes for i en rigsret, eksisterer ikke. Det er højesteretsdommere, der er kommet frem til de konklusioner. Jeg er arkitekt, så selvfølgelig er det dommerne, der har ret, når det kommer til jura, og det er mig, der tog fejl. I dag har vi i Folketinget et efterspil. Vi bliver bedt om at tage stilling til, om fru Inger Støjberg fortsat er værdig til at sidde i Folketinget. Det mener jeg, at fru Inger Støjberg er. Men jeg anerkender, at andre vil se anderledes på det og nå frem til en anden konklusion. Der er ingen facitliste, vi kan forholde os til. Der er ingen objektive kriterier, som sætter skellet. Det er og bliver en personlig og dermed en subjektiv vurdering. Min egen stillingtagen bygger jeg på især 3 forhold. For det første har vælgerne allerede fortalt os, at de støtter fru Inger Støjberg. Godt 28.000 danskere stemte på fru Inger Støjberg ved folketingsvalget i 2019. Altså på et tidspunkt, hvor sagen var godt belyst af både ombudsmanden og gennem en langvarig offentlig debat. I vælgernes øjne er fru Inger Støjberg værdig. Det bør Folketinget ikke sætte sig til dommer over. For det andet er det en gammel sag, der er gået 5 år, og fru Inger Støjberg har i tiden siden optrådt både værdigt, arbejdsomt og målrettet i sit politiske virke til gavn for Danmark. For det tredje tæller det i min bog, at fru Inger Støjberg hverken har beriget sig selv eller skadet andre i forløbet. Nok snarere tværtimod. Fru Inger Støjberg har ikke misbrugt offentlige midler eller stukket skatteydernes penge i egen lomme. Der er heller ingen ofre for lovbruddet. Nogle unge mennesker har boet hver for sig i en periode, selvom i hvert fald den ene, manden, ønskede det anderledes. Det tager man ikke skade af. Til gengæld var der nogle unge piger, som slap for, måske ufrivilligt i et stykke tid, at fortsætte et muslimsk tvangsægteskab, med hvad deraf følger af ydmygelse
og seksuelt misbrug. Måske fik pigerne et frikvarter for islam. Det kan jeg godt unde dem. Jeg og Nye Borgerlige vil derfor opfordre til, at Folketingets medlemmer overlader det til vælgerne, i stedet for at gøre sig selv til moralske dommere, oven på de juridiske dommeres afgørelse i rigsretten. For når det juridiske ansvar er blevet placeret hos fru Inger Støjberg, så bør vi også placere et politisk ansvar det rigtige sted. Et politisk ansvar for, at det i det hele taget kunne komme så vidt, at loven blev brudt. De politikere, der i årtier har nægtet at løse udlændingepolitikken fra bunden, har ansvaret. I perioden fra 2015 til 2019, der var det ansvar placeret hos hr. Lars Løkke Rasmussen, som var statsminister, og hos hr. Kristian Thulesen Dahl fra DF, som sad med 37 mandater, og dermed afgørende indflydelse på, om regeringen skulle stå eller falde. Det var de to, der i 2015, da migrantstrømmene væltede op gennem Europa, besluttede sig for at lukke dem ind i Danmark. De kunne have valgt at stoppe dem og sende dem tilbage for at blive registreret i Tyskland. Men hr. Lars Løkke Rasmussen ville hellere være gode venner med Angela Merkel, end at passe på Danmark. Så selvom daværende justitsminister Søren Pind havde indkøbt pigtråd til at rulle ud og beskytte den danske grænse, så åbnede hr. Lars Løkke Rasmussen den på vid gab. Pigtråden den fik lov til at blive liggende på flyvestation Skrydstrup, hvor det meste af den, efter hvad jeg hører, stadigvæk ligger. Så kom migranterne, og iblandt dem barnebrudene. Forargelsen i Folketinget var stor. Pres fra både Socialdemokratiet og fra det radikale Venstre. Fru Inger Støjberg greb ind, men på den forkerte måde. Lappeløsninger i stedet for ideelle løsninger. Vi kender fra samme periode rigtig meget af det samme. Smykkeloven, teltlejrene, afskrækkelsesannoncerne i de arabiske aviser, den umulige øde ø på Lindholm. Et helt katalog af lappeløsninger blev der udarbejdet i et samarbejde mellem DF og Venstre. Hvad skulle fru Inger Støjberg så have gjort i stedet? I stedet for at presse en halv løsning igennem i form af en pressemeddelelse på den ene side og et ministernotat på den anden, så burde fru Inger Støjberg have grebet fat om nældens rod, gået over til sin statsminister og sagt: "Kære Lars, nu går den ikke længere. Den europæiske menneskerettighedskonventions artikel 8 bliver af domstolen i Strasbourg fortolket på en måde, så den beskytter tvangsægteskaber frem for deres ofre, barnebrudene. Vi er nødt til at ændre dansk lovgivning, så dansk lov står over fortolkningerne, eller alternativt, lad mændene beholde deres barnebrude. Hvad vælger du? Hvis du vælger konventionen frem for pigerne, så bliver det uden mig." Det vil jeg selv have gjort. Fru Inger Støjberg gjorde det ikke. Hr. Kristian Thulesen Dahl gjorde det ikke. Og hr. Lars Løkke Rasmussen lavede helt frem til i dag, som om han overhovedet ikke har opdaget, hvilket dilemma dansk udlændingepolitik befandt og stadig befinder sig i. Ansvarsfrit svæver vores tidligere statsminister rundt og nyder befrielsens øjeblik og håber på sin egen genkomst. Men det er sagens kerne. Det var derfor, det gik galt. Vil Folketingets partier efter denne omgang med rigsretssag fortsætte med at betragte konventionerne som hellige tavler? Eller kan vi endelig begynde en fordomsfri debat om, hvordan vi løser udlændingepolitikken fra bunden? Det behøver ikke at blive et dramatisk opgør. Det kræver kun politisk mod og politisk vilje. Mindre ændringer og tilpasninger i forhold til konventionerne vil kunne sætte Folketinget i stand til at opfylde danskernes rimelige forventning til, at i Danmark tillader vi ikke mellemøstlig undertrykkelse og udnyttelse af piger. Vi vil ikke have barnebrude i Danmark. Med de ord skal jeg meddele, at Nye Borgerlige ikke støtter forslaget om at kende fru Inger Støjberg uværdig. Tak for ordet. Kort bemærkning til hr. Sikandar Siddique, Frie Grønne. Tak for ordet, formand. Jeg kunne godt tænke mig at spørge fru Pernille Vermund, om fru Pernille Vermund vil bekræfte, at blandt de par, der blev adskilt, der var der unge mennesker, der fik ødelagt deres graviditeter, fik depressioner, og sågar nogen, der forsøgte at begå selvmord. Vil fru Inger Støjberg bekræfte det? Ordfører.
Jamen, jeg kan læse mig frem til, at det for de mennesker, der er kommet med den mellemøstlige kultur, som de jo har båret med sig, har haft store traumer at møde de danske værdier. Og når jeg siger danske værdier, så handler det naturligvis om, at vi her på ingen måde, og heller ikke i danske asylcentre, skal acceptere, at voksne mænd bor med mindreårige. Og hvis det skaber traumer, så skulle man nok have fundet et andet sted at bosætte sig. Sikane Siddig. Så er det fru Pia Kjærsgaard, Dansk Folkeparti. Jo, men jeg tænkte faktisk på i begyndelsen af talen, og det blev ved, at fru Pernille Vermund havde åbnet skuffen nede under skrivebordet og taget den der tale, som er holdt gentagne gange i Folketinget. Men ikke det var en forkert tale. Altså om 2015 og mellemøstlig kultur og alt det der, det skal løses fra bunden, og hvis vi havde været der, så havde vi gjort det anderledes, så alle vi andre var sådan lallende et eller andet og kunne overhovedet ikke finde ud af tingene. Det har vi hørt mange gange. Og jeg tænkte, det er da en forkert tale. Men så da det begyndte også med en irettelsestale til fru Inger Støjberg, så tænkte jeg, nej, det kan simpelthen ikke være rigtigt her i dag. Det synes jeg ikke er fair. Jeg synes, at hvis ikke man alene kan holde sig til værdighedsbegrebet, og det er jo sådan set det, vi diskuterer her i dag, det vil jeg selv prøve, når jeg kommer på talerstolen, så burde man faktisk bakke fru Inger Støjberg op. Altså, det er det, vi andre har gjort, og det er det, vi vil fortsætte med at gøre. Men kom fru Pernille Vermund til at tage i hvert fald 2/3 af talen fra noget tidligere, som vi har hørt gentagne gange, og ikke fabrikeret en ny tale til i dag. Ordfører, værsgo. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at hvis DF med de 37 mandater, DF havde i sidste valgperiode, havde sat foden ned, havde vægtet det højere pas på Danmark, end at blive et stort parti, som hr. Peter Skorp kom til at sige i en debat med mig på Bornholm året efter, hvis man havde vægtet det højere at passe på Danmark, som man havde lovet danskerne, frem for at blive et stort parti, så havde vi formentlig ikke stået her i dag. Og hvis vi havde stået her, og hvis vi alligevel havde stået her, så havde det jo været, fordi der havde udløst et valg med et rødt flertal, og så er jeg sikker på, at DF rent faktisk var blevet et stort parti, og ikke de 16 mandater, der sidder her i dag. Fru Pia Kjærsgaard. Jo, altså bare ganske kort. Det var bare en gentagelse. Altså, og så havde fru Pernille Vermund lejlighed til det fra Folketingets talerstol, og fred være med det. Jeg synes bare ikke, det er i orden i forhold til i dag, det må jeg sige. Altså, det synes jeg faktisk ikke. Det er ikke Dansk Folkeparti, det drejer sig om. Det her, det drejer sig om en værdighedsstempel eller ikke i forhold til fru Inger Støjberg. Og det var da glad for, at fru Pernille Vermund sluttede med at sige, at man stadigvæk mente, at fru Inger Støjberg er værdig til at sidde i Folketinget. Fordi jeg må sige, at det meste af talen, der lød det faktisk fuldstændig modsat. Ordfører, værsgo. Men nu er det jo sådan, at DF bærer et ansvar. Både for den migrantstrøm, som kom hertil, som aldrig skulle have været her, som kom til at ændre Danmark for evigt. Men også for, at det kom så vidt, at man overhovedet skulle diskutere barnebrude i Danmark. Det bærer DF et medansvar for, fordi man var det største parti i Blå Blok. Og der sad en blå regering. Og historien kommer jo ikke til at ændre sig af, at der bliver lappeløsninger på lappeløsninger, som stadig ikke løser de her problemer. Så selvfølgelig kommer vi til, når vi taler om en sag fra 2016 om barnebrud, også at dykke tilbage i, hvad var det, der var bagtæppet for det her? Hr. Christian Tulsendal, Dansk Folkeparti. Jeg vil gerne følge lidt op, for jeg synes faktisk, fru Pernille Vermund her fuldstændig sådan ansvarsfrit svæver rundt i det blå. Altså slet ikke forholder sig til sagen. Det at bruge en dag som i dag på at prøve at fremme sin sådan hykleriske tilgang til politik ved at nedgøre fru Inger Støjberg, synes jeg faktisk er usmageligt. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå, at fru Pernille Vermund kan få sig selv tætte på en dag som i dag. Fru Pernille Vermund præsenterer det som, at hun i 2015 fik en åbenbaring. Og derfor fandt hun ud af, at udlændingepolitik var vigtig, og så stiftede hun Nye Borgerlige. Vi var jo nogen, der har fundet ud af, at udlændingepolitik har været vigtig ganske meget længere tid tilbage end 2015, som har været i det i årevis. Lige fra jeg sad på den stol, og der var en statsminister, der hed Poul Nyrup Rasmussen, kiggede ned på fru Pia Kjærsgaard og mig og sagde, stueren bliver I aldrig. Og til den flok, der har kæmpet den her kamp i ganske mange år, der synes jeg, fru Inger Støjberg hører. Hun tilhører den flok. Fru Pernille Vermund tilhører ikke den flok, når vi går ret mange år tilbage. Hun tilhører den fra 2015, og det er jeg jo glad for. Og velkommen i klubben. Men at komme med så fuldstændig frit svævende, ansvarsfri tale, tak, som fru Vermund kom med i dag, det synes jeg bare ikke var dagen. Det er jo fuldstændig korrekt, at hr. Christian Thulesen Dahl har siddet her i mange år. At DF har siddet her i mange år, også mange år, med mulighed for afgørende indflydelse. Og det er også rigtigt, at vi gudskelov ikke har svenske tilstande i Danmark. Det ændrer bare ikke ved, at udviklingen ikke er vendt.
og at vi i 2016 stod i en situation, hvor migranterne var strømmet ind over vores grænser, fordi man havde accepteret, at de fik lov at komme ind, fordi man ikke brugte de 37 mandater, man trods alt havde fået, til at sætte her Lars Løkke Rasmussen som statsminister stolen for døren og sige, det her, det kommer ikke til at ske på vores vagt. Det gjorde man ikke, fordi, som hr. Peter Skorup, som sagt, nævnte i en debat over for mig, det var vigtigere for DF at blive et stort parti. Hr. Christian Tulsendal. Men fru Vermund, der var et tidspunkt, hvor vi kæmpede kampen i forhold til udlændingepolitikken, hvor fru Pernille Vermund var medlem af det konservative Folkeparti på et tidspunkt, hvor formanden hed Bent Bentsen og trykkede hånd med, nej, det var ikke Bent Bentsen, der var formand på det tidspunkt, men hvor den konservative formand trykkede hånd med den radikale leder for at holde DF mere uden for indflydelse. På det tidspunkt var fru Pernille Vermund, meget bekendt medlem af de konservative, ikke medlem af et af de partier, der kæmpede for alvor for at forvente den her udvikling, ikke hos Dansk Folkeparti i hvert fald. Og jeg må bare sige, at fru Inger Støjberg tæller for mig med som en af de politikere, der faktisk har kæmpet kampen i årevis, og jeg synes ikke sådan en dag som i dag skal bruges til at nedgøre hendes indsats på udlændingområdet. Ordfører, værsgo. Jeg har ikke behov for at nedgøre fru Inger Støjbergs indsats på udlændingeområdet, men jeg synes, det er vigtigt, at danskerne får at vide, at når vi overhovedet står her, så er det jo fordi, man lod de 10.000 vis af migranter strømme ind over vores grænser. Hvis ikke man havde gjort det, så havde der ikke været den paniske situation, hvor der pludselig var et flertal i Folketinget, som råbte op om, at nu måtte man gøre noget. Man havde simpelthen sat Danmark i en situation, både akut og aktuelt på det tidspunkt, som var helt uholdbart, men også en situation, som kommer til at påvirke os generationer fremover, og det bærer DF et medansvar for. Tak for det. Tak til ordføreren. Der er ikke flere kort bemærkninger.